det giver også mig noget. Altså, jeg får en masse tilbage ved også at være en del af en organisation, som jeg kan se gør en forskel. Jeg har jo valgt at være bestyrelsesmedlem i Homestart, efter at have arbejdet i kommunen i rigtig mange år. Og det er sådan en ønske om at videreføre nogle af de der områder, som jeg har haft meget tæt inde på livet, og nu få dem i en anden version, men også fordi jeg synes, jeg godt vil give et bidrag. Dels fordi jeg kan, og fordi jeg har lyst, men også fordi jeg synes, det giver også mig noget. Altså, jeg får en masse tilbage ved også at være en del af en organisation, som jeg kan se gør en forskel. Udover at være bestyrelsesmedlem, er jeg også børnesikkerhedsansvarlig, og det er også med til at kvalitetssikre det arbejde, der bliver lavet ude i familierne. Derudover så har vi også jo en årlig afrapportering til Homestart i Danmark, hvor vi jo skal kigge på det år, der er gået, og har der været nogle episoder, er der noget, vi skal være mere opmærksom på, og skal det ændre nogle af vores praksis.